808, så lagde man et togsnæl på. Det var sådan et, hvor toget kørte henover, så sprang det. Det var ikke særlig effektivt, fordi det kunne man se, det lå på skinnen, og så kunne toget enten nå at bremse, eller også når vagterne, de tyske vagter gik forbi, så opdagede de det. Så begyndte man at bruge springbylænder, hvor man simpelthen gravede det ned under. Men det var heller ikke særlig effektivt, fordi for eksempel hvis det var koldt, og man sagde, at du skulle springe om 2 timer, så kunne det godt være sket først efter 6 timer, hvis det hele taget sprang. Det mest effektive, det er at bruge en lunte, hvor man tænder det på stedet, og så kan nå ånde væk. Og det er også det, vi skal demonstrere i dag, hvor der bliver anbragt en springladning og tændt en lunte, og så kommer man væk derfra. Så det vil sige igen, det er lige bag ved afspæringen, både bagefter, og det bliver meget, meget højt det her. Og så vil jeg sige, rigtig god fornøjelse. Værsgo. London. Jordan! Verdammt! Scheiße! Scheiße! Scheiße!